Hej og velkommen til Retro Consols allerførste video. Jeg har fået en kasse ind i dag med en masse maskiner i, og jeg har ikke haft tid til at kigge på kassen endnu, så nu laver vi sådan en unboxing. Det er jo så moderne på YouTube. Jeg ved nogenlunde hvad der er i kassen, men lad os prøve at gå igennem det, hvad der er. Jeg ved ikke om hvor meget af det der virker, hvad der... Ja, vi prøver lige at se en gang her. Den første maskine her, det er en Konic Pong-maskine. Og det er sådan set grunden til at købe kassen her. Den er fra 1976. Det er ikke en, jeg har set så meget, så den synes jeg faktisk var rigtig skæg. Her, der er 2 controller med til, og noget strømforsyning her, som ikke lige passer ind i vores. Noget engelsk, tror jeg. Det kan også være noget japansk. Men se en gang her. Der er sådan en lille rum her, ved jeg, til at opbevare controllerne til, og det ser ikke så godt ud. Der er i hvert fald siddet batterier i, og de er fuldstændig rustet i smadret herinde. Der batterierne, de er lækket på et eller andet tidspunkt. Jeg kunne godt tænke mig at prøve at se, om man kunne reparere det her, putte noget nyt i, men det bliver vist en anden god gang. Men den skal nok køres på strømforsyning i hvert fald, den her. Så den bliver meget sjov at kigge på i hvert fald. Så er der en anden Pong-maskine. Mira Gamma Color Game. Også en Pong-maskine i rimelig god stand, det er nødt til at være. Lad os se en gang her. Det kan vi ikke. Vi får lige hjælp her. Den skal altså ikke op. Jo, det skal den altså. Vi finder lige et lille stykke værktøj. Vi kan sgu se, hvad der er nede i. Ja. Oj. Et dejligt lille stik. Og fine fjeder. Der er ikke siddet batterier i her. Det skulle nok virke. Nu får vi testet i hvert fald. Mere af samme skuffe. Samdo GM402. Ja. Og den er i hvert fald også. Der er i hvert fald også siddet batterier i. Det er helt væk her, og der er ikke engang noget låg til. Men vi må finde en strømforsyning og se om vi ikke også kan få liv i den. Så er der en Philips Odyssey 2001. Den har jeg også let lidt efter. Til en fornuftig pris i hvert fald. Ordentlig monstrum. Og den kører kun på strømforsyning, så vidt jeg ved. Og den ligger hernede. Ja. Så langt, så godt. Commodore 64. Strømforsyning, som har... båndstation, som har tilhørt Jakob og Mikkel. Der står endda deres fødselsdato på her, det må vel være med at sige højt. Så Jakob og Mikkel, det her, det er altså jeres gamle båndstation, hvis I leder efter den. Lidt manualer, strømforsyning, og det her, det er så den sidste, der kommer dog 64'erne, der udkom. Så vidt jeg har læst mig frem til, så er der noget med, at man skulle af med en masse af det
hardware, man havde liggende. Og endelig, hvis det efter fejl, så ret mig. Men så brugte man det sidste, man havde, og lavede den her brødkasse, som så hed C64G. Og den har været åbnet, så spørgsmålet er, om den virker. Men det kigger vi lige lidt på. Strømforsyning. Og lidt ledning op til fjernsyn af kabel. Ja, dejligt. Det var sådan set, hvad jeg vidste, der var i kassen. Så er der så lidt bonus her. Strømforsyning mere. Det er nok til Philipsen. Et joystick, The Arcade. Og et mere i boks. Det kan vi lide. Ja, lige med det der på siden af kassen. Så er der noget her, vi ikke lige er klar over, hvad det er. Forhåbentlig er det en guldbar. Men det tvivler vi nok på. Nej, spil til Commodore. Mickey Mouse. Ja, hvad er der med her? The Prince. Warhawk. Møde med et Madness. Det ser skægt ud, det her. Højst sandsynligt blandet bånd. Kane 2. Cowboyspil. Det er også spændende ud. Force One. Det lyder meget fantastisk. Galaxy Birds. Okay, kender ikke nogen af dem her. Og så en dejlig kuffert til at have dem i her. Lækkert. Og hvad har vi her? Dantax Hi-Fi Stereo Headphone. Det er simpelthen kreds og kender. Ja, jeg ved det. Det er en. Nej, hvor er de fine. Hold da op. Dantac XX710. Left og right. De ser godt nok ikke særlig behagelige ud. Men det var i hvert fald en bonus. Det var hvad der var i kassen. Nu skal man ikke lå 100 kroner dernede under. Jamen på et tidspunkt så får vi lavet en video af nogle af de her maskiner. Indtil videre så tak fordi du så videoen. Har du kommentarer, jamen så er du meget velkommen til at skrive. Og så ser vi på, når der er tid til at lave den næste video. Hej!